på ryggen, der skal jeg have taget min maskeholder ud, og så skal jeg have sat min pin nummer 15 ind i stedet for. Og jeg ved allerede nu, at jeg skal lægge garnet til på vrangsiden, så derfor går jeg ind i arbejdet den her vej fra, så min pin vender rigtigt med det samme. Og jeg sætter pinden på min maskeholder, og så får jeg kørt den igennem alle mine masker, så jeg får den hele vejen igennem. Og når pinden så er hele vejen igennem, så kan vi lige klippe garnet af, hvis det stadig sidder fast op ved skulderen. Og så kan vi lægge det til på vrangsiden. Her. Og så er vi klar til at strikke indtagninger præcis på samme måde, som vi gjorde på forstykket. Så som altid tager vi kantmasken i ret, og så fortsætter vi i glatstrik, som er vrangmasker her fra vrangsiden. Og når vi så kommer til retsiden, så strikker vi præcis de samme indtagninger med to ret sammen, som vi gjorde på forstykket. Og nu har jeg lavet alle mine indtagninger her på rygstykket. Som I kan se, så kommer det til at følge forstykket, så de bliver helt identiske. Og nu skal jeg strikke op i glatstrik, ligesom jeg gjorde til forstykket, og bare holde øje med, hvor langt mit stykke bliver. Glatstrikken laver vi som altid, hvor det er rang på vrangsiden og ret på retsiden. Min første maske er min kantmaske, så den strikker jeg ret. Og så kan det bare køre derudad med glat strik. Når ryggen er blevet strikket i sin fulde længde her, så slutter jeg af med en pin fra vrangen, så jeg kan strikke hvert rygstykke for sig, præcis ligesom vi gjorde med forstykket. Så jeg starter med det, der bliver højre rygstykke. Og som altid er den første maske en ret, og så strikker jeg ret det antal masker, der står i min opskrift. De her masker på højre skulder, dem kan jeg vælge at sætte på en maskeholder, eller jeg kan lige lade dem hvile på pinden, imens vi får strikket venstre skulder færdig. Og fordi vi ikke skal strikke så meget på skuldrene, fordi det er nakken, hvor den her åbning til hovedet, den ligesom går højere op i nakken, så er det hurtigere overstået. Så derfor vælger jeg at lade mine masker hvile på pinden, fordi vi faktisk kommer tilbage til dem lige om et øjeblik. Så det næste, jeg skal gøre, det er at lukke masker af ind i midten igen, ligesom vi gjorde på forstykket. Så jeg strikker først en ret mere, tager masken bagved, flytter hen over, så har jeg lukket den første maske af. Og det gør jeg, som vi plejer, det antal masker, der står i opskriften. Når maskerne inde i midten er lukket af, så skal jeg bare strikke glat strik hen over mit venstre stykke her. Og den første maske, den har jeg faktisk allerede strikket. Så
Jeg strikker bare videre her. Og strikker det antal pind glatstrik, der står i opskriften. Og bagefter sætter jeg maskerne på en maskeholder. Vi kan se her, der er maskerne fra den første skulder, vi lavede. Og de ligger bare og hviler så fint her, imens vi får strikket færdigt. Venstre stykkes masker er blevet sat på maskeholderen, og vi går tilbage til den første skulder, vi havde færdig. Så jeg klipper mit garn af her, og så sætter jeg det til herover, hvor vi var kommet til før. Og jeg tager min pind, og så skal jeg også her strikke det antal pinde med glatstrik, som der står i opskriften.